Det bliver svært, det der. Det går skide godt. Rammer ikke rigtig noget, men jeg ramte sgu lige op på kanten. Jeg ramte sgu igen, så nu er det sidste æg. Jeg har ramt 2 ud af 9, så de 4, det er ikke helt ved siden af. Nu skal jeg så bare lige ramme her først. 2 ud af 10. Det var lidt svært, end jeg forventede. Der er lidt teknik, der kan bruges, men når vægtforskellen den er så stor, så er det ikke helt det samme. Det er 650 gram. Med den rigtige træning, så tror jeg godt, jeg kunne blive nordisk mester i æggekast. Det er noget gris.